Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle jeg mener, jeg til skulle tale på dansk. Benja, hvis du ser den her video, så vil jeg sige, at du er min bedste ven, altså min bro. Nå, men vi skal spille Survival Games, og vi begynder nu. Undskyld, Benja, fordi jeg starter som på tyrkisk. Kan jeg komme ind? Hvis jeg kan komme ind. Stopper lige videoen. Nå, jeg kom tilbage, jamen jeg skulle lige gøre noget. Okay. Hvor var vi hen her? Jeg skal lige logge ind først. Og Benja, hvis du skal spille Survival Games, så skal du også lige have en kode, som du skal downloade. Min kode er 9, 1, 2, 3, 4 eller sådan noget. Ja, godt. Nu er jeg VIP. Og det betyder for at join et spil. Hvis du vidste det, kom nu. Jeg håber, Benja kigger på det her video her. Kom nu. Iceland. Lobby. Kig hvor laver hun skrive så meget. Hello, come on. Hvis det lader mig så meget, så undskyld. Nå, jeg kom tilbage. Sorry. Jeg skulle lige lukke der. Hallo, skal jeg ikke bare stoppe videoen, så vent til, at jeg kommet. Altså så. I forstår, hvad jeg mener. Ja, altså, alt det der baner, de er klar igen. Okay, jeg stopper videoen nu. 3, 2, 1. Endelig er jeg kommet igen. Hallo. Jeg ventede fucking lang tid. Come on. Jeg ventede sindssygt langt, så videoen er kun gået 2 minutter. Det er lige meget. Jeg glæder mig til, når der bliver deathmatch, for det ser så sejt ud. Det er dem. Når jeg kommer tilbage. Hvad fuck sker der? Ja, godt. Hallo, hvad sker der? Okay. Join the match. Open. Nå, okay, vi starter snart. Det smager mega godt. Hvordan starter vi? Fuck er det her? Jeg finder der. Altså, jeg er sammen med min sporbrød lige nu. Hun der spiller PlayStation. Hold kæft, en hund. Lad være de fucking mongol. Hvad spiller du så for, Jørgen? Jeg kom tilbage, jeg flækkede lige min storebror, han græder lige nu. Men slå mig i Ikke når man fører en boks i hovedet, mand. Ikke når man fører en boks i hovedet. Hvad? Giv mig! Mongol Iran. Du siger den der. Du siger den der, du kan ikke finde ud af at tale dansk. Så lad være med tjesten, jeg kunne ikke forstå dig så. Okay, hvornår begynder det? 1 minut og 30 sekunder.
Stopper lige videoen og åbner den igen, bror. Jeg gider ikke vente så lang tid. Drenge, jeg gad ikke altid stoppe videoen, når jeg er en piger-drenge, men fucking nogen kigger på mig. Jeg gad ikke altid stoppe videoen, og jeg starter videoen ud. Snart skal vi begynde, og så skal vi game. Vi gamestar. Jeg er sammen med min storebror. Han er bare sådan en fucking mongol. Black Man Max snakker officielt, ikke? Dumpop. Må I komme? Fortæller jeg. Jamen, du skal sove nu. Sove nu. Hej, man. Hold kæft, mongol. Benja, hvis du kigger på videoen, så sig lige til Iran, at han skal også sin kæft. Hold kæft, Iran, hvor du grim. Oh, got to go. Way still he. Men jeg skriver lige. Ben, ja. Benjamin, det her det til dig, hvis du kigger. Benjamin er sød. Okay, om 30 sekunder begynder vi. Det bliver fucking sjovt. Jeg har lavet noget andet på det her, som du ikke kan se her på den her skærm. Så jeg har gjort noget andet. Så det tager videoen lidt mere bedre, end det gjorde den anden. Som Benjamin kigger lige nu på. What the fuck? Oh shit. Shut the fuck off. Snart begynder vi. Shut the fuck off. Come on. Okay, vi begynder nu. Jeg glemte at tage en test. Jeg kan ikke se noget på grund af de der skrift. Nu må jeg bare trykke den. Jeg har ikke noget armor, tror jeg. Eller har jeg egentlig en kit? Nej, det er bare en jernsvær, jeg har. Ellers så er det også en kit. Knipper dig. Jeg kan ikke dræbe ham. Er han hacker eller hvad? Eller hvorfor dør du ikke? Dø nu! Mongoliske dreng. Okay, han er sikkert hacker. Jeg kan ikke dræbe ham. Ellers så er der noget andet, der er galt. Okay. Fucking krempi. Okay. Test. Hvad sker der? Den skal over den der vej. Kan du ikke lige gøre det? Iran, luk det der fucking lyd. Nø. Hold din kæft. Jeg skal holde min kæft, okay? Jeg holder min kæft. Det er Benjamin, der lærte mig den tidræk. Ej, jeg vidste allerede godt det. Simba shit, sorry. Come fuck off, bitch. Er der en bag ved mig? Chest. Ammo, diamond. Ammo, jern. Guld. Den der på den der. Godt der.
Nå, men jeg må finde nogle nye chest. Jeg skal i hvert fald have. Jeg har allerede en god svær. Jeg mangler bare diamond svær, men jeg tror jernsvær det er fint nok. Der er 13 players tilbage. Altså sådan. Nu er der 12. Flytter lige alt det der skrift, der kommer foran. Jeg forstår ikke, hvorfor de har lavet det der, hvor det der kommer foran. Jeg hader det. Jeg kan ikke se noget. Godt, nu kan jeg se det. Men der er ikke nogen herovre. Åh, sluk det der lyd i randen. 7 minutter til der deathmatch. Der er lang tid. Jeg skal bare have armor. Ikke bare gå helt nøgen i deathmatch. Videoen er allerede blevet 11 minutter. Fuck, det bliver svært for mig at lægge videoen ud i YouTube. Men jeg må nødt til at gøre det. Iran, kan du ikke lukke det der? Forstår du dansk? Min video bliver lort lige nu. Nu siger alle, at han kan ikke få noget til video. Jeg håber, der er noget chest der. Okay. Der er en mongol, der ikke kan komme derop. Er det dig igen? Fucking faggot. Du, stik af med dig. Det er lækker. Jeg skal bare dræbe ham der. Fordi jeg er sindssygt sur på ham der. Fordi jeg ikke kunne dræbe ham. Shut the fuck up. Kom her. Jeg er The Flash, desværre. Fuck, det er lækker. Men jeg må nødt til at gøre det her. Jeg skal bare dræbe ham der. Hallo? Kom her, mongol! Jeg vil have dine ting. Du har nogle gode ting, som du kan tage på. Jeg vil bare dræbe dig, bare forstå det. Kom her. Ja, jeg kommer efter dig. Nej, du skal ikke dræbe mig. Du skal ikke dræbe mig. Fucking mongol. Nej, her vi ses. Du dør allerede der. Jeg må løbe væk. Fucking god chestplate. Okay, jeg har fået en god chestplate. Det kan jeg bare sige. I'm hungry. Nej, stik af med dig. Stik af, jeg skal ikke komme tæt på mig. Nej, ikke kom tæt på mig. Nej! Nå, jeg tager. Nå, okay. Tak fordi. Jeg gør lige det her. Tak fordi så min video, eller vi om I har set den. Bare like den, og så vær abonneret på min kanal. Bare rulle, der kommer flere gode videoer. Det her det er bare starten. Ses.
Men jeg skal lave en tricks. Du fucker. Men det er det, du ikke. Hvis der er nogen, der er venner, hvis du kigger på det, vi ses.